Vi vil følge Herre fra Danmark gennem de næste 30 år. Og Herre Danmark, han arbejder i regnskabsafdelingen i skat, og han får 30.000 kroner per måned før skat, hvilket vil sige, at han har en årlig indkomst på 360.000 kroner per år før skat. Fru Danmark derimod, hun er kassedame i Bilka, hvilket vil sige, at hun får 20.000 kroner om måneden før skat, og det giver så samlet en årlig indkomst på 240.000 kroner før skat. I de første 10 år i Danmark, der har vi degressiv skat. Det betyder så, at skattesatsen den er lavere, jo højere løn man har. For eksempel så har Herre Danmark en årlig lønindkomst før skat på 360.000. Det vil sige, at Herre Danmark han kun skal betale 30% i skat, og derfor har en månedlig indkomst på 21.000. Fru Danmark hun har en lavere indkomst efter skat på 240.000. Men fordi hun tjener mindre, så skal hun også betale 40% i skattesats. Det vil sige, at hun har en månedlig indkomst på 12.000, hvor Herre Danmark havde en månedlig indkomst på 21.000. Han tjener dermed mere, har en lavere skatteprocent, selvom han også får mere i løn. De næste 10 år indføres der proportionel skat, og det betyder, at skattesatsen er på den samme faste for alle indkomster, og den er på 50%. Herre Danmark skal derfor betale 180.000 kroner i skat, og har derfor også 180.000 kroner i disponibel. Og fru Danmark skal betale 120.000 kroner i skat, og har 120.000 kroner i disponibel indkomst. Da proportionalskatten blev indført, steg så skattesatsen for størstedelen af befolkningen, og det er så med til at demotivere folket til at arbejde, fordi at skatten er høj og sådan noget, og så gider man ikke rigtigt, fordi arbejdsudbuddet er ligesom formindsket. Og der blev der så lavet den effekt, der hedder dødvægtstab. Fru Danmark hun får nu en lønforhøjelse, så hun får mere i løn. Hun får 2.000 kroner ekstra om måneden. Det kan hun så vælge til samme arbejdsudbud. Det kan hun så vælge at gøre 2 ting med. Hun kan vælge substitutionseffekten, hvor hun vælger at arbejde mere, og tjener så 24.000 kroner om måneden. Og så vil det nu blive dyrere for hende at holde fri, fordi at hendes løn ligesom er steget. Hun kunne også have valgt indkomsteffekten, hvor fru Danmark hun så vælger at arbejde mindre og tjener så de 20.000 kroner om måneden. Hvor hun så vil få mere fritid med det samme indkomst, fordi lønnen er steget, så kan hun arbejde mindre med de samme penge. Hun vælger derfor at arbejde mindre og stadig tjene de 20.000 kroner om måneden, så hun kan have noget fritid med hendes familie og med hendes børn med det samme indkomst. I de næste 10 år så indfører Danmark så progressiv skat. Det betyder, at jo højere indkomst du har, jo højere er din skattesats. Det vil sige, at for eksempel fru Danmark, hun tjener før skat 240.000 kroner. Det vil så sige, at under den her periode med progressiv skat, så skal hun betale 40% i skat. Så hun skal altså betale 96.000 i skat, og det vil så sige, at hun har 144 kroner per år tilbage, som så giver 12.000 kroner per måned. Herre Danmark derimod, han tjener jo 360.000 før skat. Og han ligger altså, og med en progressiv skat skal han betale 50%, det er hans skattesats. Derfor så skal han af med 180.000 kroner i skat, som så gør, at han har 180.000 kroner tilbage per år, hvilket giver, at han har 15.000 kroner per måned. Ja, så selvom at Herre Danmark han egentlig kun tjener 120.000 ekstra, kun 120.000 ekstra end fru Danmark, så skal han næsten betale dobbelt så meget skat, som hun skal. Fru Danmark gik så fra en skattesats på 50% ved proportional skat til en skattesats på 40% ved progressiv skat. Det vil så sige, at fru Danmark hun kan begynde at sætte sit aktivitetsniveau op og begynde at arbejde flere timer, på grund af for eksempel, at hendes børn de er blevet store. Derfor vil fru Danmark så få mere i løn ved, at hun tager de her flere timer.
Det vælger hun så at gøre, og det passer så med Laffers model. Fordi at når skattesatsen bliver sat ned, så vil folk begynde at arbejde mere. Så når man altså sætter skattesatsen ned, så vil folk begynde at arbejde mere. Og det passer med Laffers model, for han mener nemlig, at når skattesatsen bliver sat ned, og folk begynder at arbejde mere, så vil skatteindtægterne være de samme, som det var før.